Velkommen til vores unboxing af Do-It-Yourself soyalys med stagelyset. Det her er altså nogle skønne stagelys, som du selv kan støbe med soyavoks, og nu vil jeg lige vise dig, hvad du får med i boksen. Jeg vil lige starte med at vise dig de produkter, du får med, og så kommer vi tilbage til alle de skønne teknikker, som du lærer at lave på dine lys. Og det første er denne her store dejlige pose med soyavoks, hvor du i hvert fald har nok til at støbe 8 af dine egne stagelys. Og det er ikke helt tilfældigt, at det er soyavoks, du får med, fordi det har vi altså nøje udvalgt, fordi at soyavoks bare er naturligt, så det betyder altså, at det er meget bedre for miljøet og meget bedre for dit indeklima. Så det vil altså også sige, at hvis du er allergiker eller har prøvet før, at du måske ikke kan tåle de her paraffinvoks eller bivokslys, som de fleste andre er lavet af, så er soyavoks altså lige præcis til dig. Så det er altså både bedre for miljøet, for dit indeklima og meget nemmere at arbejde med. Så får du også en stor akrylform, som vi bruger til at hælde vores smeltede voks ned i, så du kan få dine egne smukke lys. Og til koppen, der har alt det gode. Der er en masse væge til dig, som er sådan en skøn økologisk bomuldsvæge, og der lærer du altså også bare, hvordan du kommer den i din form, så du kan lave din helt egen lys. Så er der 2 rørpinde, som vi blandt andet bruger til at røre vores farve ud i voksen. Og apropos farve, så er der 3 skønne med. Der er den her meget flotte pink farve. Så er der en rigtig fin turkisfarve og en grå. Og du får altså også lidt en bonusfarve, fordi den her soyavoks, den har sådan en rigtig fin neutral basefarve, så den kan du altså også sagtens bruge rent. Og de her farver er der jo altså også masser af nuancer i. Man kan jo både bruge dem lidt kraftigere eller bare en lille smule, så de bliver lidt lysere. Der er i hvert fald en masse muligheder. Og en lille bonus det er, at hvis du blander den pink og turkis, så får du altså den skønneste lilla farve. Men nu skal vi til det. Det allerbedste ved den her boks, det er, at vi har teamet op med Candle Copenhagen og Esther, som altså underviser os og dig i alle de her fantastiske soyalysteknikker. Du starter med at få sådan en lille introduktionsseddel, hvor vi altså bare har skrevet nogle af de allerbedste ting, som du måske skal være opmærksom på eller have klar, inden du går i gang. Og så er der samlet 3 teknikker. Og det første, vi simpelthen går igennem, det er bare, hvordan du bruger alle de her nye produkter. Måske er det første gang, du støber med soyavoks eller støber lys generelt. Så derfor så tænkte vi altså, at det var ret fint lige at samle det hele. Både hvordan du smelter din voks, og hvordan du putter væge i din form, og hvordan du blander farven ud. Det hele er i hvert fald samlet her. Så går vi videre til en rigtig skøn splatterteknik. Og som I kan se her, så har vi altså lavet 2 versioner. Både en med en grå baggrund og en med en lyserød baggrund, og de har jo virkelig hver sit udtryk. Så der er altså også bare rigtig mange muligheder, og så er det bare en virkelig sjov teknik. Og til sidst så laver vi et meget smukt og klassisk, har jeg lyst til at sige, marmordøb. Måske du har prøvet at døbe lys tidligere. Jeg har i hvert fald altid synes det var sjovt i min barndom. Men vi laver altså sådan en døbeteknik, hvor vi fylder vores kopper op og dypper lyset ned i og skaber den her meget smukke marmorteknik. Og det var alt det, vi har samlet i vores Do-It-Yourself soyalysboks med stagelysformen. Vi håber, at du har lyst til at støbe med og skabe lidt ekstra hygge i dit hjem med din helt egen soyalys.